Og nu skal vi så høre Tag mig væk med Tobias fra Viborg og Ankerstjerne. Yeah. Tobias. Anker. Og det sagde jeg var en drømmer. Jeg hørte dem sige. Ja, jeg hørte dem sige. Der er altså noget i vejen med den knæk der. Se ham, han er hovedstjerne. Er der lys i lejligheden? Jeg tror sgu ikke, han nogen er. Han er væk i dagdrømmer. Altså, det er ikke normalt. Respekt for autoritet, og han er også dårlig socialt. Hvordan skal vi nå? For sender vi ham ud på legepladsen. Han er altid slagsmål for vangt, så vi kan tage os af dem som min lærer. Kan jeg optage, han passer ikke ind her. Det blev ud i skolegården, at jeg fik min karakter. Hvis jeg ikke som barn havde fundet mig som lille alien. Hey, jeg måske aldrig lært at overdøve hele stemmen. Måske jeg aldrig havde kæmpet. Aldrig fundet mit mod til at gå ud og sige til børn. Se der billeder i mit hoved. Måske jeg ikke var blevet en fighter. Måske jeg aldrig havde tur. Så jeg alt med Joey, at man ikke havde tænkt tur. Så jeg var den samme drømmer, som jeg stadig er i dag. Bare andre kiggede op på himlen og sagde. Tror du, mon der er liv, der er uden sted? Tror du, mon der er liv? Tror du, mon de kender til kærlighed? Tror du, mon de kender kærlighed? Jeg tror ikke, jeg bliver lykkelig. De stjerner, der må være mere. Fortæl det til dem. Stjerne skulle tage mig hen. Der hvor jeg flyver igen. Tag mig væk, hvor som helst. Bare det ikke er her. De stjerner. Okay, du hjælper mig, ikke også? Er klar? Yeah. Sige hvad de ville. Var så færdig med at prøve at passe ind. Jeg lærte at slås tydeligt for at vende en anden kind. Fandt noget jeg var god til og god til. Blev så til bedst. Jeg lærte det koster nogle tæsk. Men fordi jeg overlevede, da de trak den kniv på mig, har de gjort mig skarp nok til at kunne skrive de her nummer. For jeg ved at livets spil det kan være slut i et træk. Så jeg ved der er ikke tid til frygt eller sene skræk. Og jeg har altid været en freak. Jeg ser verden i ord. Til den dag jeg fik det opkald. For se bakker hans bror. Det gjorde min fremtid. Blev det helt lettere. Fucking Danmarks historie. Og historien fortsætter med at genopfandt en genre. Beats det kom fra Burhan. Nu er der fulde hus i verden. Vi var min turplan. Bare fordi jeg var en drømmer. Og stadig er det dag bare. Knækken der kiggede op på himlen og sagde. Tror du mon der er liv der ude et sted? Tror du mon der er liv? Tror du mon de kender til kærlighed? Tror du mon de kender kærlighed? Jeg tror ikke jeg bliver lykkelig her. De stjerner der må være mere. Yeah. Tag mig ud. Tag mig ud. Under dine stjerneskud. Tag mig hen. Tag mig hen. Der hvor jeg flyver igen. Tag mig væk, hvor som helst. Bare det ikke er her. Hey stjerne, der må være mere. Fedt. Fantastisk. Fedt. Tak. Det var fedt. Godt gået, Tobias. Tak. Det var godt. Hvordan synes du, det gik, Tobias? Det gik meget godt. Du var da for sej, altså. Jeg sagde mig ned over, at han chiller bare helt. Ja. Hvordan var det at stå her og synge med de store idol? Det var så fedt. Ja. Det synes jeg også, det var. Hvordan var det for dig, Lars? Ja, så det var lige så fedt, altså. Det var for sej. Du er for sej, Tobias. Mega. Hvad så nu, Tobias? Skal du rundt og give nogle flere koncerter, eller hvad? Altså, jeg skal lave en i Randers, og jeg skal lave en i Aarhus. Og så tror jeg, jeg skal nogle andre steder også. Det tror jeg også, du skal. Det tror jeg, vi kan øse regn med. Hvor var det fedt, I havde lyst til at optræde. Tusind tak for det. Held og lykke med det, Tobias. Tak.